Har Erdogan i at komme Europa i møde? Og det ser ud som om, at vi har en lidt dårlig forbindelse, en løs forbindelse i Steffen Jensens mikrofon. Jeg tror, han måske er ved at få den sat på plads der, men jeg kan så i mellemtiden fortælle om manden her, Recep. Nødvendigvis at få det medlemskab. Lød det fra Steffen Jensen i Jerusalem på en mikrofon, der faktisk virkede. Hvad så? Skal vi videre?